Det var jo under Mohammed-krisen der i 5 og 6, at jeg var dernede. Det var spændende. Jamen altså, jeg var da spændt den første gang, jeg skulle dernede. Jeg var den første danske politimand, der blev sendt til Afghanistan på mission. Og for det ikke skulle være løgn, så var jeg også helt alene som dansk politier. Dernede i 2005 og 6. Det var til Kabul. Det var en FN-mission, hvor man var i gang med politireformen i Afghanistan, hvor FN var så en del af det. FN havde jo ikke egentlig noget mandat til at gå ind og gøre noget som helst. Så der var en masse lande, som bød ind med forskellige opgaver i forhold til politireformen. Men hvor FN så gik ind og prøvede og ligesom at koordinere de ting. Altså ligesom prøve at se, hvor langt er vi henne, og på hvilke områder skal der måske arbejdes med det. Så min opgave dernede, den var at rådgive FN i forhold til politireformen. Politistationer, hvor store skulle politistationerne være, hvor mange mand skulle der være, hvilken udrustning skulle de have, hvilken bevæbning skulle de have, hvilke køretøjer, hvor skulle man få drivmidler fra, og alle sådan ting der. Altså, det var et større projekt. Kabul var jo, det er jo nok det sted i Afghanistan, hvor de var bedst uddannede, og det er også der, hvor de fleste penge er. Og det, i Afghanistan, der er de underlagt Indrigsministeriet, og ministeriet er også der. Så dem vi rådgav, og dem vi var til møder med, det var jo mange gange politifolk, som sad i Indrigsministeriet. Det kan man sidestille med Rigspoliti og ministerium, Justitsministeriet herhjemme. Der sad de jo ind, men det var folk i politistillinger med uniformer og det hele. Der sad de ind. Og det var så dem, vi var inde og rådgive og snakke med, hvordan kan man gøre tingene og prøve at stille nogle scenarier op. Hvis I gør det her, så kan det have de og de konsekvenser og de gationer. Og det var jo også, man skulle gå ind og lave en trusselsvurdering af de forskellige områder i Afghanistan. Det var jo ikke alle områder, der var lige hærget af krig og terrorisme. På grund af farerne og risikoen dernede, så blev vi jo transporteret i egne køretøjer med vagter og alt muligt, så vi kørte ikke som sådan rundt med dem. Jeg var en enkelt gang ude at køre med dem, hvor vi skulle på en lille roadtrip, som det hedder, ude og kigge på en politistation, hvor jeg så fik nogle afghanske politifolk som bodyguards. Og det havde vi havde jo aftalt, at vi skulle mødes med dem på et givet tidspunkt, et givet sted. Og det gjorde vi så, og der stod også nogle politifolk, der vi nåede frem. Og så tænkte jeg, hvordan pokker skal vi nu komme videre herfra? Og så lige pludselig, så kom der sådan tre gule taxaer, som der er i Kabul. Der er alle taxaer gule. Og det var så dem, vi skulle køre i. Så sad vi derinde sammen med de der politifolk, og så kørte vi på den der politistation. Det var jo under Mohammed-krisen, der i 5 og 6, at jeg var dernede. Det var spændende, og jeg kan da huske, at jeg sagde til mig selv på TV. Jeg var arbejdet sammen med en svensk kollega, og vi sagde sådan lidt og snakkede om det. Han var ikke så meget berørt af det, som jeg var, men han støttede mig det, han kunne. Og jeg sagde til ham, det kan da ikke passe, at man skal til at smide sin danske politiuniform. Altså, vi er jo civile, vi er jo ikke trusler som sådan. Men der blev det så ubehageligt på et tidspunkt, at der måtte jeg trække i civiltøj. Det blev på et tidspunkt dernede, blev det rigtig hedt, hvor der var nogen, der gik rundt fra bygning til bygning og ledte efter Skandinavier. Og der var også Danish demining, fordi de brændte alle deres køretøjer af dernede på et tidspunkt, fordi der stod Danish på. Der blev brændt danske flag af i stor stil, og det kom så faktisk så vidt på et tidspunkt, opdagede nogen, vi havde kontakt til, nogle lokale, som vi havde kontakt til, at da man ikke kunne få fat i flere danske flag, så brændte man det schweiziske af også. Jeg gik nogle måneder. Den kom lige op, og så døde den lidt hen, og så kom den op igen senere, hvor de så begyndte at brænde af og gå fra hus til hus og for at finde skandinaver. Men så døde det hen. Altså, vi havde jo kontakter ind til Indrigsministeriet, og der prøvede man at få det lokale politi til ligesom at... Selvfølgelig skulle folk have lov til at demonstrere, men alle de der voldelige optøjer og alt det der, det var jo politiets opgave. Vi var jo inviteret dernede, altså FN var jo inviteret af den afghanske regering til at komme og hjælpe dem.